Så find noget. Jeg har ikke noget rundt. Jo, rundstykke. Det er halv, jeg har. Hvor er de der søde? Det er nok mor og far. Det er lige finde noget. Ja, Jeg får din halvdel. skynd dig nu. Ja, det ved jeg ikke. Det er jo dig, der pakkede det. Ja. Se, nu kan de høre.